taget ud i en skov tæt på VHG. Jeg har fundet det første spor af sutter. Det skulle ikke undre mig, om sutterne har slået sig ned her i deres naturlige reservat. Jeg har fået nys om, at man kan bruge et suttekald. Jeg vil nu afprøve det og se, om sutterne de reagerer. Sutte, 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 sutte. Vi har nu efter 15-20 minutters kalden ikke fået noget svar. Vi kan dermed konkludere, at disse sutter er ualmindelige ubegavede. Fuck, hvis du er tredjegærende. Så mange for tredjegærende kommer. Ej, vi er færdige, hvis du kender os. Vi sad i badekarret. Hvis vi er heldige, kan vi finde sutterne i deres naturlige omgivelser. Så kom ned, kom ned. En vigtig viden om sutterne er, at de er bange for meget. Hvorfor det? Men mest af alt frygter de store, stærke, seje tredjegærer. $30.